Hør lige efter en gang her. Hør lige efter. Hey, hør alle sammen, hør lige efter. Vi vil gerne have, at alle sammen skal blive rigtig gode venner. Så i dag, der skal vi lave nogle fællesdanse. Så ja, vi begynder bare her. I danner simpelthen to rundkreds. Drengene i den yderste, og pigerne i den inderste. Og hvorfor en skal du så være? Ja. Så det vi gør altså, det er, at når musikken starter, så skal drengene danse med den pige, der står over for dem. Er det forstået? Ja. Det skal nok komme til at køre. Altså, I skal bare prøve, ikke? I skal bare prøve det. I tager ikke skade af det, vel? Au! Åh, jeg har taget